På grund af coronaen åbner jeg nu op for gratis online terapi på hypnostreaming.dk. Rigtig mange mennesker tænker over de fysiske konsekvenser af den her sygdom, men hvad vi ikke snakker så meget om endnu, er alle de tusindvis af danskere, som lige nu og efterfølgende vil komme til at lide under sygdomsangst og stress. Og det håber jeg, at jeg med min gave her vil være i stand til at mindske bare en lille bitte smule. Det eneste, du skal gøre, er at taste din e-mailadresse ind i min mailliste. Så modtager du en adgangskode og et brugernavn, og du skal ikke bekymre dig om at opsige noget. Du modtager ikke nogen regninger. Det stopper helt automatisk efter den gratis måned. Jeg håber bare, at du har glæde af det, og at du kommer rigtig godt igennem det her.